Hej 8. A og 8. B. Vi er nu færdige med vores emne darwinisme, og vi skal til at arbejde med cellen. Omkring cellen, så skal vi arbejde hen imod, at du skal kunne kende forskel på dyre- og planteceller, og at du skal kunne kende forskel på de to forskellige celletyper, prokaryote og eukaryote celler, og forklare deres opbygning. Ydermere skal du kunne redegøre for de forskellige organellers funktioner. Vi beskæftiger os med eukaryote celler, som er dyreceller og planteceller. Og det de har til fælles, det er, at de har en cellekerne. I cellekernen, der ligger dit DNA. Så har vi det indre kanalsystem, der sørger for at transportere proteiner ind og ud af cellen. Så har vi mitokondrierne, som er energibærende. Det er der, hvor der bliver dannet sukker, næringsstoffer. De ting ved mitokondrierne, det er også, at det er her, man kan sige, at cellerne ligesom trækker vejret. Det er her, hvor de bruger den ilt, der bliver transporteret rundt i kroppen til de forskellige celler. Det er her, den ilt, den bliver brugt. Så har vi de helt lille, bitte små ribosomer her, som er der, hvor der bliver dannet protein. En dyrecelle har en cellemembran, som er en tynd hinde, hvor at der bliver transporteret forskellige stoffer ud og ind til cellen. Så har vi plantecellen her, og som man kan se, så ligner den jo meget en dyrecelle. Der er sådan set samme organeller i den, som i dyrecellen. Organellerne, det er de her ribosomer og de forskellige membranen og hvad hedder de forskellige? Nu har jeg glemt det. Og mitokondrier. Så glemte jeg faktisk lige at sige, at ved dyrecellen, og det er det samme her ved plantecellen, så ligger alle de her organeller ude i sådan en celleslim, en mykoplasma, hedder det. Det er sådan en slim, der ligger og beskytter alle de her organeller. Til forskel fra en dyrecelle, så har plantecellen en cellevæg, som er den her, den er grøn her, det er jo en plantecelle. Får vi cellevæggen frem her. Og den har sådan en hård struktur. Det er det, vi kender fra, når vi nu ser træstammer og planterne. Det er det, der holder dem oprejst. Til forskel fra os, vi er jo lidt bløde i det, dyrene. Så har vi vakuolen, som er et lager. Det er der, hvor alt sukkerstoffet det ligesom bliver opbevaret. Og det er det, som holder planten strunk, eller hvordan skal man sige, ligesom at hvis en plante den ikke har fået vand, så bliver den jo sådan lidt slatten i den. Og det er fordi, så er vakuolen ved at være tømt, så skal vi have vandet i planten, så den kan blive fyldt igen. Så har planten det, vi kalder grønkorn. Her kalder de det kloroplast, men vi kalder det altså grønkorn. Det er i grønkornene, at fotosyntesen sker. Som jeg sagde til at starte med ved plantecellen, så ligner plantecellen og dyrecellen jo hinanden. Og det gør den jo ved, at vi jo stadigvæk har cellekernen her, og vi har mitokondrierne, og vi har ribosomerne her. Og selvfølgelig det indre kanalsystem. Tilbage til læringsmålene her, hvor I skal huske, at målet er jo, at I skal kunne kende forskel på dyre- og planteceller, og I skal kunne kende forskel på de to forskellige celletyper. Nu nævner jeg dem igen, prokaryote og eukaryote, og forklare deres opbygning. Og så skal du kunne redegøre for de forskellige organellers funktioner. Næste gang vi mødes, så skal I lave en opgave, hvor I skal lave en model af enten en dyrecelle eller en plantecelle. Og til det kan I bruge saks eller karton, lim, knapper, perler og alt muligt andet. Det er kun jeres fantasi, der sætter grænser. Jeg glæder mig til at se jer næste gang, friske og veloplagte. Hej hej.